Er vi startet? Nå, ja, okay. Ja. Goddag. Dag. Ja. Start lige med at tage brillerne af. Og bagefter så vil jeg gerne vise den her flotte bil. Er den ikke bare pæn? Den er så lækker. Den kan sgu åbnes. Prøv lige at tjek det ud, mand. Hold da. Helt lækker øs. Hvad er det henne? Den er sgu også motor i. Det ser da godt ud. Og det er en... Ja, en bil. Det er en fed bil. Nå. Skal vi nu komme til sagen? Okay. Lidt ned der. Det lyder jo rigtig godt sådan noget der. Og det går langsomt. Og det går hurtigt. Og det går langsomt. Og hurtigt. Has! Din lille lur! Du kan da også sætte den bag, du. Come on, man. Has! Satan! Han er det, der siger sådan... Det lyder jo straks meget bedre, det der. Yeah. Yeah. Og det er den her lille højtaler, der spiller. Den lyder pis godt. Man kan tydeligt se vibrationerne i den. Det er frækt som et lille dyr. Ja. Og jeg tror lige, vi skifter tilbage. Ja tak, det lyder lidt bedre. DJ Miro in the mix. Shake. Shock.